De gør alt, hvad de kan for at få skovlen under James Bond, men selvom de indtil videre har forsøgt 21 gange, nemlig 21 film, så er Agent 007 stadig i live. Her sammen med mig er i aften Jaws, Odd Job og Blofeld og alle de andre suspekte skurke fra James Bond-filmene, og velkommen til jer. Hvorfor har I ikke fået ram på ham, James Bond, endnu? 21 forsøg. Burde det ikke være lykkedes snart, altså? Vi gør det bedste. Ja, Vi gør det bedste. Hvem har ligesom gjort det bedste forsøg? Hvem er den værste James Bond-skurk, der har været gennem tiderne? Det er spørgsmålet, hvordan man definerer skurken, jo. Om det er bagmanden, eller om det er the henchman, eller hvad. Ja. Jaws, hvad siger du til det? Altså, hvad kræves det for at være en rigtig god James Bond-skurk? Man skal fylde meget. Det George siger er, at man skal fylde meget. Men altså, hvis jeg nu spørger dig, hvad er din særkendetegn? Hvorfor er du så god og ond i en James Bond-film? Jamen, jeg tror, det er noget at gøre med kat og ar og noget specielt tøj. Og jamen, der er bare et eller andet over den gamle Donald Pleasant, der spillede rollen dengang, som gør ham rigtig ond. Ja. Og så, ja. Jeg får jo om et øjeblik besøg af Jesper Christensen, der nu for anden gang i træk spiller med i en James Bond-film. Ja. Gør det sådan nogen som jer stolte? Helt sikkert. Det er godt, og vi havde Mads Mikkelsen med også sidste gang. Ja. Top of the pops. Og har vi haft andre, Ulrik Thomsen har været med også. Drømmer I sex om at springe ud en dag som rigtige skurke? Er det det, der driver jer ind i superheltenes klub? Men mindre Blofeld kommer tilbage, selvfølgelig. Ja. Får vi tilbudt, så tror jeg da ikke, vi siger nej til at være med i en James Bond. Det kan godt være, jeg er død. Om det lykkes, det får vi jo se, for den nye James Bond-film har premiere jo inden særlig længe. I må godt blive hængende lidt her i studiet, så foreløbig tak til jer. Og det er jo altså fra Superheltenes Klub, at vi har haft besøg her. Men nu